Skulle man være gået 2 gange? Jeg tror faktisk bare hygger sig. Ja, der er ingen der. Vi har lige gået igennem, der var ingen. Nå. Undskyld. Ved du hvad så? Ja, så prøv. Vi har hund. Vi sagde, at vi skulle helst ikke anskaffe os en efterfølgende. Men det var ikke så slemt endnu. Så det gik lige. Altså hvis hun... Nå, det er småt. Så kan vi købe det selv. Det er der ellers normalt med i. Der var der både læge og... Kommer du? Hej. Det er sådan, det godt hjælpe med det her. Der er ikke så anledning.